Hej YouTube! Så skal vi til part 2 af Burning Shadows. Box 2. 2 ud af 2. 2-2. Vi har 9 pakker igen, som så er vanligt. Starter med den kendte Marshmallow. Ja. Marshmallow. Godt, ja. Oh. 4-2, flip around. Let's see what we have. Grimer, Ralu, Meowth, Vulpix, Wimpert, Energy, Guzma. Du kan så vist være sammen med din ven herovre. Electric, Wobbuffet, det bliver lige til kæresten her. Dusclops og en Weavile. Ray up herover og let reverse. Det bliver her på sådan en. Jeg tror, jeg giver mig alle Wobbuffetsene til min kæreste. Hun er lidt en fetish med de Wobbuffets. Wobbuffets. Ha? Endnu en kose, ja. Morlow. Charmander. Porygon. Marill, Hoothoot, Energy, Solrock, Semipour, Dumbbells, Wishful Baton, Darkrai GX. Det er nice. Ikke nok med, at jeg mangler den i mit Burning Shadows set i min binder, så er han jo også rimelig playable. Meget nice. Det er jeg glad for. Super cool her i starten af videoen. Cool til jer. Så har jeg også lige set, jeg ved ikke om I kender Max Mofo. Hvis I ikke gør, så tjek hans channel ud. Max Mofo Pokémon. Rimelig sjovt at se. Han er en serious collector, men han er lidt aggressiv alligevel med det, så. Dabbing Duskull, men han fik også lige en Darkrai GX Hyper Rare, Rainbow Rare, hvad du gælder den. Plumarina, Solrock, Heracross, Reverse Rare, og gang 2, by Nonolo. Nice, nice, nice. Fik I koden? Jeg håber, jeg fik koden. Hvis ikke, men det går nok. Vi starter med en Sneasel, Venipede, Horsey, Cutiefly, Ladybug, Energy, Thick Wick, Mount Lanakila, Wishful Baton, Venipede Reverse, og Meowstic. Oh. Se. Sork, Mudbray, Oddish, Dabbing Duskull, Espe, Energy, Rotomdex, Sviper, Super Scuba Boss Playable, Gloom, on Persian. Jeg har i hvert fald Gloomy Reverse, tror jeg, mener jeg. Så. Jætterblå. Ho, jeg tror altid noget godt, der kommer i overpacksene, men det... Ja, det kommer der nok ikke rigtigt. Her er bare overpack, så skal der fandme også være noget... Nogle goodies i dem. Men... Må det ikke de her random mice, det er rimelig godt. What? Har jeg fucket op?
Det er kun den Dewfighter, der har fået det nick. Nå. Tangler, Rhyhorn, Rayloo, Cutiefly, Energy, Electric, Buffaland, Escape Rope, Rhyhorn Reverse, og Toxicroak. Nej. Det er ok, det er ok. Og ja, som nu skal snakke om mit liv, så har jeg lige haft, ja, det er det så fjerde fridag i træ, i streg hedder det. Og ja, det er sgu bare meget hyggeligt, det er sgu meget godt. Morgen skal jeg work, jeg skal også arbejde over morgen, så er jeg fri torsdag. Og så, ja, skal jeg arbejde fra eller søndag. Sådan er det. Rolls, Cobalt, Energy, Bombay, Sophocles, Escape Rope, Vulpix Reverse, nice. Og Turtonator. To packs tilbage. Necrozma. Kommer med the goodies. Med de bedste pulls. Oj. Men nu begynder man at blive lidt bange for, at der ikke kommer mere ud af boksen. Jeg har kun fået, ja, de her to GX indtil videre ud af en halv boks. Så den næste halvdel, den må der give noget mere. Magikarp, Rattata, Wimpod, Togetamaru, Energy, Dusclops, Knockdown, Simisage, Electros, Reverse, og Beware. Men jeg har også hørt, at der er nogle af de der Sun and Moon Burning Shadow Box, der kan kun være 4 pulls i en box. Det vil være så sørgeligt, hvis jeg fik sådan en. Altså, helt ned til 4 pulls, og så fra, ja, standard box, det er vel 6 pulls, tror jeg. Men de gode box, det er 7, eventuelt helt op til 8 pulls. Det er jo fjerdedel af boxen, mand. Men vi har en Marill. Passage, Esper, Pikachu, Noibat, Energy, Lumatone, Wiggy, Thick Wiggy, Wishful Baton, Pantage, og Arachnid. Fik jeg overhovedet nogle holorads i den her? Det tror jeg sgu ikke, jeg gjorde. Fik jeg kun Darkrai? Puha. Jeg er stor fan med part 3 og 4 i den her boks. Så. Ved I hvad? Tak fordi I så med i den her video. Det har været Flaggy. Og vi ses i den næste video, hvad end jeg laver. Vi ses.